der i en opskrift står, luk af, som maskerne viser. Så mener så simpelthen, at du skal kigge på din maske. Viser den ret, eller viser den vrang? Og så når du lukker af, så lukker du af, som maskerne viser. Og her der viser jeg en helt almindelig basis aflukning, altså den, der hedder en lænkeaflukning. Så jeg strikker en ret, fordi masken er ret. Den her maske er også ret, så den strikker også ret. Og så trækker jeg over. Det er det, der er en lænkeaflukning. Så kigger jeg, hvad viser den næste maske? Den viser vrang. Sådan her. Og den viser vrang. Så strikker jeg den vrang. Og trækker over. Ret. Træk over. Ret. Træk over. Vrang. Træk over. Vrang. Træk over. Og det er jo altså det, der så menes som oftest, når der står luk af, som maskerne viser. Du kunne også, hvis du nu kan en to ret, to vrang syet ribaflukning, så kan du bruge den, du bestemmer faktisk selv. Og det vigtige er jo, når du lukker af, at du bruger det, du synes, der matcher det strikkede allerbedst. Nu vil jeg lige vise det her, hvis du strikker frem og tilbage på pinden. Så de sidste to masker her, det er jo to rang. For at undgå det der lange herover i siden, så strikker du bare dem vrang sammen. Det skal du ikke gøre, hvis du strikker rundt. Det er kun, hvis du strikker frem og tilbage, fordi så undgår du lige lidt polemik herover. Sådan der. Det var altså at strikke eller lukke af, som maskerne viser. Og andre gange, så står der måske luk af i mønster, og det kunne som her være et perlestriksmønster, hvor man strikker perlestrik. Og her, hvor jeg har strikket ret eller vrang, der skal jeg jo strikke ret. Og der, hvor jeg har strikket ret før, der skal jeg strikke vrang. Og igen, der laver jeg bare en lænkeaflukning. Så her, det her er en vrangmaske, så skal jeg strikke ret. Det her, det er en retmaske, så skal jeg strikke vrang. Altså faktisk, så strikker jeg bare, som strikkede jeg perlestrik, mens at jeg lukker af. Og det vil også være gældende for et hvilket som helst andet mønster. Der skulle simpelthen bare strikke som den mønsterpind, du skulle til, samtidig med, at du lukker af.